God dag. Denne video handler om afsluttende prøve for social- og sundhedsassistent. Det er min mening med den her video at give jer nogle gode idéer til, hvordan man kan forberede sig på sit oplæg og den efterfølgende dialog eller samtale, der skal finde sted. Rammerne er jo typisk, I har et 10 minutters oplæg og en efterfølgende dialog på omkring et kvarter. Og tiden går hurtigt, og hvordan udnytter vi tiden bedst muligt. Prøvens grundlag er med afsæt i jeres erhvervsfaglige kompetencemål. Der er 14 af dem, og I kan se 9 af dem her. Jeg viser dem, fordi de jo, hvis man kigger på dem, jo meget kun er optaget af, hvordan I skal arbejde, hvilke opgaver I skal løfte på kompetent vis. Og det vil sige, at man jo allerede nu kan konkludere, at både oplæg og samtale, oplæg og dialog, jo er meget ret imod, hvordan I handler på konkret og realistisk vis i forhold til den givne kommune eller hospital, hvis det er den, i det regi, I snakker om sygeplejen. Så det at kunne være konkret og være god til at beskrive, hvordan man handler, er i hvert fald væsentlig kvalitet i forhold til at gå til mundtlig eksamen. I kan jo ikke gå ud i praktikken og vise, hvordan I gør. Så det skal i hvert fald være noget, som fylder i oplæg og samtale. Inden I når til selve prøven, så har I jo lavet et eksaminationsgrundlag og projektopgave, som der står først. Det er i hvert fald et produkt, der indeholder en beskrivelse af, hvad er for en problemformulering, jeg arbejder ud fra, og hvilket teorivalg har jeg truffet. Og så har I så også efterfølgende, når den er på plads, begyndt at forberede jer på oplægget ved at lave en skriftlig disposition og dertilhørende praksiseksempler. Det er jo netop praksiseksemplerne, der særligt har til formål at vise og demonstrere, hvordan I handler i praksis i forhold til jeres valgte problemformulering. Men som sagt, så har I de 10 minutter for jer selv, og hvoraf de 3 minutter så skal indeholde det her praksiseksempel, jeg lige nævnte. Hvis vi lige scroller ned til beskrivelsen af praksiseksemplet i undervisningsplanen for hvor jeg arbejder, der står, at et praksiseksempel det er en faglig handling, som skal give mulighed for refleksion over teori og praksis. Og praksiseksempler skal understøtte den faglige viden og refleksion i analysen og konklusionen. Så hvad menes der egentlig med det? Jeg kan jo se, at punkt 3 der i dispositionens indhold, den handler netop om, at der skal være nogle punkter til analyse og konklusion. Og det I kan tænke på, det er, at jeres praksiseksempel netop er en delkonklusion. Det er jo en måde, det er en del af besvarelsen på, hvordan I vil lave sygepleje. I spørger i jeres problemformulering noget om, hvordan I som social- og sundhedsassistenter kan arbejde, måske forebyggende, i forhold til en særlig målgruppe med nogle særlige problemstillinger. Og så har I jo via beskrivelsen af, hvordan I gør, eller via den video, I har lavet, der viser, hvordan I handler sammen med borgerne og måske borgerens pårørende og andre kollegaer, så har I jo vist, hvordan I handler. Så kan man sige, at de punkter, der skal efterfølges til analyse og konklusion, de kunne netop være punkter, eller begreber fra jeres teorivalg, som jo så på den måde giver jer mulighed for at begrunde, hvorfor I vælger at handle på netop den her måde. Så som jeg sagde indledningsvis, så er vi jo meget optaget af, hvordan I handler, og det er fint at få tegnet et meget konkret billede af, hvordan I vil gøre derude i forhold til jeres problemformulering. Og så er det jo også vigtigt i forhold til sådan en teoretisk faglig eksamen, at man er i stand til at begrunde sine handlinger. Og begrundelsen kan jo både være med afsæt i viden, I har oparbejdet fra jeres oplæringer, men det skal jo også suppleres med teoretisk faglig viden. Husk på, at teoribegrebet, jamen det er måske egentlig ikke en særlig beskrivende overskrift, fordi det indeholder jo alt den gode viden, I måtte have, der tilsammen skal give jer mulighed for at forstå problemet og årsagerne til, at problemet opstår hos borgeren,
og så derudfra beslutte nogle handlinger, som kan føre til nogle mål om, at borgeren ændrer tilstand fra det dårligere til det bedre. Så opsummerende, så er punkterne altså nogle begreber for jeres teorivalg. Det kan jo også være begreber for nogle af kompetencemålene, fordi det jo også giver mulighed for, når vi når til perspektiveringen, at tænke andre kompetencemål ind. Det er jo typisk, at en problemformulering måske ikke specifikt har fokus på, hvordan I vil arbejde med journalføringen, eller hvordan I vil samarbejde tværprofessionelt, eller hvordan I vil forholde jer til jeres arbejdsmiljø. Og der kunne det jo i hvert fald være min måde at give jer her i videoen nogle idéer til perspektivering. Det skal man sige, at perspektivering jo på mange måder jo også giver mulighed for at komme med nogle helt andre bud på, hvad for en kvalitet, eller ikke helt andre bud, men komme med nogle bud på, hvordan kvaliteten i forhold til det, I ser og oplever ude i oplæringen, hvordan den kan sikres, hvordan den kan blive bedre i forhold til det observerede. Så det var lidt til perspektivering. Nu er jeres 10 minutter så gået, og dialogen påbegyndes. Og som I kan se her, jeg har taget fra undervisningsplanen, hvor jeg arbejder, en beskrivelse af, hvordan dialogen er tænkt. Og der kan I se, at vi egentlig tager udgangspunkt i den disposition, I kommer ind med ad døren, og det oplæg, I har lavet, inklusive jeres praksiseksempel. Og så kan man jo sige, at der jo også skrives, at vi skal forholde os til, altså eksaminator og censor skal forholde os til de væsentlige kompetencemål. De har jo faktisk allerede i oplægget, i hvert fald i den skriftlige disposition, været inde at beskrive, hvilke kompetencemål I mener, jeres problemformulering særligt gør væsentlige. Det er så bare ikke ensbetydende med, at jeres eksaminator, jeres underviser og censor måske er helt enige med jer. Og der kan være nogle særlige faglige fokusområder, som man har som eksaminator og underviser, fordi man netop har den faglige baggrund, man har, ligeledes med censor. Så det kan være en god idé op til de her afsluttende prøver, at I får jer en snak med jeres eksaminator og underviser om, hvad de særligt synes kan være vigtigt og vigtigt i forhold til den valgte problemformulering. Personligt så har jeg nogle kompetencemål, som jeg særligt er optaget af, fordi det alt andet lige jo også er nogle redskaber, som jeg ser som afgørende for at skabe den fornødne kvalitet. Hvis jeg kigger på toeren, du kan begrunde og selvstændigt tilrettelægge og udføre og evaluere sygepleje, der retter sig imod borgere og patienters grundlæggende behov, ud fra en metodisk og rehabiliterende tilgang, så vil jeg jo sige, jamen det er ret afgørende, at man er selvstændig på den måde, at man kan komme ind i en hvilken som helst hjem, eller hos en hvilken som helst beboer, og gå ind og forholde sig, ikke bare til eventuel køreliste med visiterede opgaver, sundhedsydelser, serviceydelser, men også kan lave sit sygeplejefaglige skøn og se, hvordan situationen er nu hos borgeren, og om der er andre behov, der er udækket. Og det vil sige, at den vil jeg kalde hos mig obligatorisk. På samme måde kan man sige, at jeres problemformulering, hvis vi kigger på kompetencemål 5, det vil alt lige jo også have inddraget enten noget forebyggelse, noget sundhedsfremme, noget rehabilitering. Eventuelt noget palliation også selvfølgelig. Og det at kunne skabe i sektoren et evaluerende samarbejde med borgeren, det er næsten afgørende for, at jeres gode viden kommer borgeren til gavn. Så det er også en af dem, jeg vælger at kalde obligatorisk. Men tag en drøftelse med jeres underviser om det. Så vil jeg jo også mene, at 8'eren jo er afgørende for at komme ind omkring i samtalen, hvis ikke jeg har været omkring det i oplægget. Fordi det tværprofessionelle er afgørende for at man lykkes med tingene og skabe sammenhæng. Og at vi løfter nogenlunde sammen, har samme fælles mål, vi arbejder hen imod, har en gensidig udveksling af information. Og derfor er det jo også vigtigt, som vi kan se i 11'eren, at kunne videregive faglige informationer rettidigt og kunne dokumentere det også i omsorgsjournalen.
Så det vil være min bud på nogle obligatoriske kompetencemål, som man som eksaminator kan komme omkring i samtalen, hvis ikke oplægget allerede har været inde omkring det. Og afslutningsvis kan jeg sige, at vi jo i dialogen jo nok kommer til at være omkring flere praksiseksempler, hvis vi forstår praksiseksempler som handlinger, du laver, udfører. Og det er hele tiden noget med, altså hvordan, og så kan man sige, det er ofte en fordel at henvise til det udgangspunkt, I har, det praksiseksempel, I har som udgangspunkt, men det kan jo føre flere veje. Der kan være flere perspektiver på jeres tænkte handlinger. Og der tilstræbes mest mulig aktivitet fra jeres side, så udnyt da endelig spørgsmålene til at tale så længe som muligt, og sørg for at veksle mellem, hvordan I vil arbejde, hvordan I vil agere i forhold til borgere, kollegaer og pårørende, og hvordan I vil og begrunde det så efterfølgende med jeres gode viden, som både kan være sygdomslære, pædagogisk viden, psykologisk viden, viden om love og regler, serviceniveau. Og så bruge tid på at forstå kompetencemålene og finde en fælles forståelse af kompetencemålene. Finde ud af, hvilke kompetencemål, der er særligt relevante for jer i forhold til jeres problemformulering. Denne video skal nok stoppe nu, fordi når først man kommer i gang med den her snak, så kan det jo blive, så kan der være mange veje, vi kan gå. Jeg håber, at den kan bruges som en slags afsæt til og startskud til jeres forberedelse til afsluttende prøve. Held og lykke derude.